Hvis jeg havde 10 millioner, så ville jeg bruge dem på en hund og en PlayStation. Jeg har altså bare brug for en far. Han var en suft. Jamen, jeg kan også bruge en suft. Hun hedder Kamma, og Kamma, hun er vild med ham. Første gang, de kysser, blev han varm som en ildebrand. Skal der komme de der striber i farven? Arh, bare spyt noget mere. Jeg flyver med en ildebrand! Men han giver ikke Kamma ret og blomster. Jeg har skam også været dreng engang. Det må da have været længe siden. Og på dit værelse. Vi tæller. Skal vi være kærester? Ja, jeg skal bare lige se den der skøre hamster. Nu er vi kærester. Jeg skal hjem nu. Vildt meget hjem. Det er en gang, jeg ikke. Vitalo, skal vi ikke løbe hjem til mig og lege monster og zombier? Helt klart. Hej, mor. Vitalo? Se lige, mor.